Halløj, og velkommen til... Altså prøv at høre, kan du... Prøv nu at vågne. Har du spist piller, eller hvad? Er der på noget meget stærkt smertestillende, tror jeg. Spil. Ja, det er så sandt. So this is Christmas. Velkommen til Veras julefif. Her, lige op til jul. Nu bliver det næsten ikke mere spændende. Nu skal vi kun sove 1 gang. 2 gange, hvis man også skal have sådan en middagslur i morgen. Før vi skal danse om juletræ og alt muligt. Og jeg vil sige, det er ved at lagt mod enden for Veras julefif. Jeg skulle til at sige Juras Verafif. Jeg aner ikke, hvad jeg vil at sige. Det er også ligegyldigt. Prøv at høre. Nu skal vi simpelthen i gang med at pynte træ. Og jeg vil også sige, jeg har tænkt mig, at Fætter Leif skulle se en lille smule juleagtig ud i morgen. Så her er en lille vidunderlig julegave til dig. Julegave, det er i hvert fald noget tøj, du kan tage på. Og så vil jeg vise, hvordan man pynter træet med noget af alt det vidunderlige julepynt, vi har lavet her i Veras julefif. Man tager et juletræ, så tager man sin, for eksempel syltepynten, og hænger på her. Og der er ikke andet at sige end, at det her er faktisk det, man også populært kalder blendet møgsvin. Den kan man hænge her. Og se det, og så vi må jo aldrig glemme bacongirlanden. Nu har jeg valgt at tage den rå model. Man kan jo også, som sagt, stege eller gøre med den, hvad pokker man vil. Sådan der. Den kan man lave så langt, så kan den nå hele vejen rundt om. Vi binder endnu en vidunderlig lille julesyltepyntesløjfe her. Man kan også, hvis man har lyst, bære den på tøjet. For ligesom at signalere, at nu er julen båret ind. Det kan ske, altså der er det svært. Det dufter ikke altid så godt, så derfor tænker jeg lige, man kunne godt lige sådan der. Jamen, nu er det altså ved at være tid. Ja, den skal du åbne i morgen og have taget på i morgen. Jamen, så blev det alligevel jul. Vi ses igen i morgen til den sidste Veras julefif. Hvor har jeg været god. Så kan du godt spille en ud... Hallo? Ja, så fås det vist ikke festligere.